Jeg er Camilla fra plantetorvet.dk. Vi har stor fokus på biodiversitet til Blomsterfestival i uge 28. Og vi har så placeret os her, hvor vi har plantet vores donuts i Tivoli Friheden til med biodiversitet. Og vi har jo besøg af vores gartner, som man kan møde herude mange af dagene. Og lad os lige høre, hvad Annette hun har at fortælle om biodiversitet og hvorfor hun har plantet til, som hun har. Jamen, hej Annette. Du er jo en kendt gartner ude ved plantetorvet.dk, og du har simpelthen været i gang med at sammensætte nogle bede her med biodiversitet. Og jeg tænker, biodiversitet, det er jo sådan, det er jo et bredt emne. Så kan du ikke lige sådan kort fortælle om, hvad det er, vi har fokus på her? Det kan du tro. Biodiversitet er jo blevet et meget brugt ord, og ikke alle tænker over, hvad det betyder. Mange tænker, at det betyder noget med, at vi må ikke slå grøftekanterne, og vi skal så vilde blomster på en halv hektar, eller lade være med at klippe vores græsplæne. Og alle de ting er også rigtig fine, men det er ikke nogle muligheder, som alle har. Man kan måske godt have en lille have, eller man kan ønske at have en have, hvor man har noget, der ligner klassiske staudebede, hvor man kan plukke ind til buketter osv. Og det har jeg forsøgt at illustrere her, hvor jeg har tilplantet 5 donuts og det store bed her med planter, som med meget få undtagelser er hjemmehørende i Danmark, og som alle sammen har nytteeffekt for små insekter og for fugle, og dermed rækker det hele vejen op i fødekæden. Fordi det tænker vi ikke altid på, os mennesker, at vi står med vores store platfødder oven på de mindste individer i verden, hvor hvis de forsvinder, så forsvinder vores fodfæste. Det hele kan købes i et almindeligt havecenter i det omfang, de er salgsklar hos vores søde producenter, der laver dem for os. Og der er nogle ting, der ikke har sæson lige nu, fordi jeg kunne sagtens have brugt 10 gange så mange forskellige planter, men ikke alle har sæson lige nu. Så hvis man vil lave et staudebed med plads til biodiversiteten, og hvor der er blomst lige fra april til oktober, så er man nødt til at holde nogen af arealerne åbne, fordi for eksempel de vilde primula, de ikke er salgsklar nu. Vil du ikke vise os noget af det, som de fleste måske ikke kender, men som kan købes og som giver og har en stor gave for vores insekter og dyreliv i haven? Det vil jeg i hvert fald. Og jeg starter faktisk med en af de slemme planter, som slet ikke er hjemmehørende, men som alligevel er meget nyttig for det vilde liv. Og det er den her lille purpurtissel, eller flodtissel, som den også kaldes. Den er ikke så stikkende, den danner ikke så mange rodskud som almindelig agertissel, og derfor er den nem at have i haverne og i bedene. Den har meget, meget fine mørkerøde blomster, og den søges i den grad af alle typer af sommerfugle, svirrefluer, bier, for føde naturligvis, men den er også værtsplante for tisselsommerfuglen. Tisselsommerfuglen er nemlig fuldstændig ligeglad med, at det ikke er en hjemmehørende ukrudtstissel. Den kan se, at det er en tissel, og den lægger sine små æg der, og dens larver lever af bladene. Hvis man napper afblomstret af, så kommer der nye blomster løbende i sæsonen. Hvis man ikke gør, så kommer der runde, dunede frøstande, som stilits og flere andre små fugle med små spidse næb, de gerne vil spise fra. Jamen, Annette, vi skal også kigge lidt på de hjemmehørende planter, og jeg kan jo lige genkende den her ude fra naturen, som er en kællingetand blandt andet. Det er nemlig rigtigt. Men vil du ikke fortælle lidt om et par stykker der, hvad du har valgt? Det vil jeg i hvert fald. Kællingetanden er selvfølgelig valgt, fordi den er så utrolig nem at dyrke. Den har en utrolig lang blomstringstid. Den trives på stort set al jord, bare der ikke er vådt. Og det er faktisk den plante i den danske natur, der søges af allerflest forskellige arter af bier. Og dernæst så står vi ved bedet her også, fordi jeg gerne vil vise, at hjemmehørende stauder har mange former. Fordi vi kender alle sammen den almindelige vilde hvide rødlægge ude fra grøftekanterne. Og den er en skærmblomst, og derfor har den rigtig stor interesse for rigtig mange insekter. Især bier, men også svirrefluer. Mange bier de samler pollen i den også. Men den findes jo også
i andre farvevarianter. Ja. Når man kommer forbi et område, hvor der er mange rønike, så ser man af til et par lyserøde eller lysegule. Og det er der jo også nogle planteskolegartnere, der har set igennem tiden, og de har tænkt, hapsvaner, du er pink, dig opformerer vi ved deling. Og derfor er der kommet rigtig mange rønniker på markedet, som har afvigende farver, men de er genetisk set den samme rene art. De er ikke hybrider, de er ikke krydsninger, det er hjemmehørende rønniker, men i en anden farve, og lige i det her tilfælde også med en lavere vækst. Ja. Så derfor er der rigtig mange haveegnede typer, der lige har været forbi en planteskolegartner med et vakst øje. Og jeg ser jo igen, at det her er totalt oplagt, hvis man godt kan lide at klippe noget til buketter, og altså som snitplanter, altså det er jo så flot til buketter. Det er nemlig rigtigt, og røgelikke har jo den fordel også, at den bevarer farven ved tørring. Ja. Hvis man tager den, inden den begynder at folde de små blomster inde i midten ud, altså mens de har meget farve, så kan man tørre dem, hænge dem med hovedet nedad, og så bevarer de farven, så har du dem faktisk også hele vinteren. Men flere af stauderne, der er her i de hjemmehørende bede, er jo fine til afskæring. Der står også nogle græsser rundt omkring, der står blåtop, og et andet sted står der mosebunke, og de sætter jo nogle super flotte aks. Blåtoppen beholder den mørke farve, hvis man plukker dem ind til tørring, inden de begynder at udvikle sig helt. Anette, du talte jo lidt om den her røde flodtissel, men nu spotter jeg jo, at der faktisk er lus i den. Altså det gider vi godt at have det i haven? Det gider vi faktisk godt, fordi der er jo nogen, der skal leve af lus. Så nogen som blåmejser, musvitter, rigtig mange små mejsefugle, de fodrer deres unger med bladlus. Og hvis ikke vi har bladlus, så kommer der ikke så mange unger på vingerne, så er der heller ikke så meget mad til de store fugle, der lever af mejserne. Okay. Så det skal vi overveje, og dernæst, biodiversitet er jo også de insekter, vi ikke ret godt kan lide. Hvis vi gerne vil have de nuttede insekter, de søde insekter, hvis vi vil have de smukke guldøjer, hvis vi vil have mariehøns, vi kan sende op til vor herre, så er vi godt nok nødt til at have nogle bladlus, fordi de lever faktisk ikke andet. Guldøjens larver, den spiser så mange bladlus, at man rent faktisk kalder larven for en bladluset løve. Det er bare guf, guf, guf ind fra en kant af. Men hvis man synes, at det her det bliver alligevel lidt for meget, dem gider vi ikke at se på alle sammen, så kan man jo bare lige. Okay. Det er biologisk bekæmpning, mine damer og herrer. 99% af lusen er væk nu. Men Anette, du nævner jo også lidt med vand i haven, og det er jo ikke lige til at se det, men i det her smukke staudebed, der står der jo faktisk, der er der faktisk noget vand nede i. Men der er tre baljer her i, men som man kan se, er der også lagt sten ned i vandet. Og det er fordi insekter drikker også. Nogle gange, når man ser, at der er bænkebider i ens jordbær, eller der er ørnsfester i ens dahlia, så er det fordi, de er simpelthen så afsindigt tørstige, at de går efter plantedele med højt vandindhold. Men normalt så kan de ikke gå hen og drikke en spand vand, for så drukner de. Så derfor så har vi nogle små, lave vandbassiner, hvor der er sten i, der rager op af jorden af vandet i forskellige højde, så de kan sidde derpå, og hvis de falder der i af vandvare, kan de komme afsted med at klatre op og tørre og komme derfra igen. Okay, jamen tak for det. Det er jo da mega nyttigt. Det skal vi da huske. Altid vand i haven. Ja, ligesom os mennesker, så har små insekter også brug for både et sted at bo, et sted at spise og et sted at drikke og et sted at parre sig, faktisk. Ja. Vi kom ud her i Tivoli Friheden til Blomsterfestival i uge 28. Vi er til stede, Anette er til stede her tirsdag, onsdag og fredag og søndag, hvor man kan komme med på havevandring kl. 14. Så tager hun simpelthen en gennemgang af de forskellige temaer, og specielt også med fokus på biodiversitet. Så her kan man stille alverdens spørgsmål til planterne her og til alt muligt andet også omkring biodiversitet. Så på gensyn i uge 28 i Tivoli Friheden. Vi glæder os til at se jer.